Har du en CO2'en? Det har jeg. Jeg har sådan en. En lidt voldsom teori. Og hvad kalder du den? Ja, den kalder man en grencelle. Ja, eller? Du har et andet ord på. Bøjlecelle. Bøjlecelle. Nå ja. Ja, selvfølgelig, fordi der er en bøjle omkring her, ja, der holder klingen ud, ligesom det kunne køre sammen. Ja. Ja. Hvad bruger man den til? Ja, den bruger man jo primært til at skære i frisk træ. Altså, den hedder jo en grencelle, og det er jo nok det, den er beregnet til at skære grene. Den har jo meget, meget grove tænder, og det gør, at den bevæger sig hurtigt igennem materialet i det friske træ. Og det, den egentlig gør, det er, at den har plads til spåner, ikke? Ja. Og at spånerne kan falde ud, fordi hvis man bruger, i frisk træ bruger en sæv med små tænder, så kiler spånerne sig fast ind imellem tænderne, og så kan man i virkeligheden ikke sæve. Hvor her, der er mellemrummet så stort, så spånerne falder ud. Kan den bruges til tørt træ, den der? Nej, det vil den være meget dårlig til. Ja. Man skal passe meget på den faktisk, fordi at den, man skal ikke sætte normalt, når man sporer, man gerne vil sætte i gang med en sæv, så lægger man sin knog op af her, men det skal man absolut ikke gøre med den her sæv. Man skal holde fingrene langt væk fra det der, hvor den sker, og lad den bare skære i grenen eller det friske træ. Jeg tror, jeg har to ar her, ja, på højre hånd, ja, hvor jeg har prøvet at spore. Så det skal man ikke. Man skal holde heroppe i håndtaget, eventuelt med begge hænder, for ikke at komme til at skære, fordi den kan skære alvorligt.